The Juice er en dansk virksomhed, hvor alting går stærkt. På 9 år er virksomheden vokset fra 1 til 280 ansatte, og der er nu 20 juicebarer i Danmark og 2 i London. Men her stopper visionen langt fra. På blot 1 uge åbner en bar i Aalborg. Virksomhedens direktør lægger store planer, og de første aspiranter begynder på det nye Juicer Academy. Men vi starter i Aalborg en uge før den store åbning. Håndværkerne må løbe hurtigere, end man blender en juice. Det er jo på lørdag. Ja. Det er jo 8 dage nu. Altså i gang i pensler. Det er 24-årige Jimmy, der åbner den nye juicebar, der skal bygges i det gamle turistbureau i centrum af Aalborg. Sådan. Der vil lige stå og lave. Jamen, nu tager vi sådan en bygning tilbage til, hvad den har været engang. Det er en meget gammel bygning, og arkitekturen den bliver ligesom trukket tilbage til 1600-tallet nu. Så det er stort. Okay, hvad siger du? Skal vi have lilla på? Alle væk. Alle vægen herinde lilla. Lilla? Ja. Lofterne herinde i den der. Det er lidt ude af traditionen at gøre tingene, som vi ofte gør i Joe & Juice. Og især farvemæssigt, så kan vi slet ikke forstå, at tingene kan passe sammen. Det kan også godt være svært, men lad os nu se, om det ikke bliver rigtig pænt, når vi bliver færdige sidst. Og med rørene der? Vi kommer her for kun at skal være Joe & Juice i rigtig mange år fremad. Og for at vi ligesom har vores særpræg, som Joe & Juice nogle gange har, så har vi vores egen måde at gøre tingene på. Midt i byggekaos skal Jimmy også lige have styr på sine kommende medarbejdere. Det er Jimmy. Hej Isak. Hvordan går det? Vi går ud og leder efter folk, som har noget kendt, som er lidt anderledes, som tør at have et stort blink i øjet, når der kommer gæster ind i vores forretning, som tør at gå lidt ud af baren, og som tør at kaste lidt med tingene. Nu har vi fået gennemført alle samtalerne, og fået dannet os et øjeblik over, hvad det er for en familie, vi vil ende op med at have herinde. Hvis du stadig er game, så er du en stor del af familien herfra. Ja, det er du. Fantastisk. Det var godt at høre. Ja, vi snakkes ved. God weekend. Hej. Så kan du lave en espresso til mig. Vi tager den med op. Kasper Basse her er faktisk den allerførste medarbejder i Joe & The Juice nogensinde. Her på baren Ryvært i Indre København startede han det hele for 9 år siden. Alting sker lige her mellem dig og os. Og det skaber et kaos til tider, men også en intimitet, som er helt specielt, synes jeg, for vores forretning. Kasper Basse har ikke kun det sorte bælte i at hakke frugt, men også i karate, og det gav ham inspirationen til sit juice-univers. Så ambitionen om sådan at dramatisere det her frugt- og grønt-univers på en måde, så man sådan er lidt mere inspireret af det, og så man i øvrigt kan få så meget frugt og grønt, som man skal, uden at gå rundt og gnave det i sig hele dagen. Det var sådan en meget funktionel udfordring. For juiceposten er det ikke bare et arbejde. Hans højre underarm beviser, at det er en passion. Det er bare, jeg har både vores logo, og så har jeg The Juice på siden her. Det er vi nogle, vi er en 3-4 stykker, der har nu. Forskellige. Du har set Philip også, for eksempel, som også har tatovering. Hvad, det er vel bare et udtryk for, at hvis man har været ude for noget, så betyder det så meget for ens liv, at det altid vil være en del af en. Så er det en meget sjov måde at få det slået fast på. Ikke? Det viser måske også over for nogle af vores samarbejdspartnere, at jeg tager det alvorligt. Ses til, gutter. I kælderen under juicebaren på Østerbrogade er et nyt kuld aspiranter klar til at tage hul på den 10 dage lange juiceruddannelse. Hæft, der er koncentration her. Er du så sindssygt, du? Fandme flot. Det er en flot skole. Men inden de får lov at få fingrene i frugten, skal aspiranterne bestå en test for at tjekke, om de har læst godt nok på lektien. Tror vi det, eller hvad? Skal vi gennemgå den? How many juices are on the menu? Er det 12, 16 eller 18? Svaret er
18. Hvilken ingrediens er der i en energy shake? Er det blåbær, hindbær eller jordbær? Det er hindbær, der er det rigtige svar. Stramt, mand. Der er lidt Paradise-stemning derovre, kan jeg høre, ikke? Okay. Sidste spørgsmål. Hvilken ingrediens er der i en Fiber Active? 1, 2 eller 3? Det er 3'eren, ja. Se, hvor mange fejl I har. Og så minus det for det antal spørgsmål, der har været. Der er 30, så det er minus det. Og så skriver en cirkel omkring derop, hvor mange rigtige. Hvor mange spørgsmål har 30? 30, ja. Hvis I er under 20, skal I lige ud i baglokalet, mig og han snak. Godt. 26 rigtige. 26 rigtige. 27. Alle består prøven og går videre til dag 2. Nu skal der juices. Er vi alle sammen helt med nu? Ja. Vi ved lige præcis, hvordan det skæres op, det forskellige. Når nu at man står på stationen, så er man juicer, så har man sit værktøj, det er en blender. Den findes på hånden, hele tiden, eller på stationen, eller også er nogen, der centrifugen eller citrusen, eller også så står jeg med den lige hurtigt her og presser. Den står aldrig bagefter alene, så jeg vælger ned, den smadrer. Den er med mig. Det er mit værktøj, og det er mig, der skal bruge mit værktøj for at bygge en juice. Vi skal lave det her sammen. I skal gå til den, vi skal have speed, performance, hele lortet har vi med nu. Så når vi laver juicen nu, så er det ud og tager I fat i jeres blenderkande. Og så begynder vi at mixe juicen. Vi skal nok hjælpe jer og fortælle, hvad der er i til at starte med. Men I har jo læst på lektionen. Det får bare køre, det er sgu helt fint. Ja. Ej, mand, så æble, kiwi, jordbær, æble. Sådan. Op og kør. Skide godt, de der yoghurt. Tempo er en afgørende faktor hos Joe & the Juice, hvis de skal følge med strømmen af kunder. Derfor presser Philip sine elever med en speed session. Kom så! Er I klar? Er I klar? Værsgo! Kom nu! Vi bliver ved til sidste juice! Kom nu! Kom nu! Kom nu! Ja! Kom nu! Kom nu! Kom nu! Kom nu! Kom nu! Kom nu! Kom så, kom så, kom så, kom så! Lige præcis, var det godt teamwork! Hvad sker der, drenge, mand? Vinder igen! I Aalborg har Jimmy netop fået nøglen til den nye bar. Men smilet forsvinder hurtigt, da et uventet problem opstår. Vi har jo de blækkene her. Ja, det må vi jo ikke pille, vel? Nej. Det er jo det, så de kan jo egentlig komme og sige, hvad de vil. Ja, vi har jo ikke rigtig noget valg. Nej. Det er indgangen, der er problemer med. Den skråner mere, end loven den tillader, for at kørestolsbrugere kan komme ind. Ja, det er nok lige 5.000 cm. Jimmy ringer straks til sin entreprenør Jesper for at fortælle om den alvorlige situation. Altså worst case, så skal vi ud og lave en rampe mere. Ja. Hvordan står vi i forhold til, hvis det her det bliver et issue? Kan vi så ikke åbne? Eller siger det må I løse hen ad vejen? Okay, vi må lige tage en beslutning. Tag den lige herfra. Det er godt, Jesper. Hej. Det er noget rod, det der. Det burde Jesper have fortalt. Han vidste det. Hvad? Den adgang, der er hernede fra og derop til, den opfylder ikke til lovkrav. Hvad den? Den adgang, der er hernede fra fortid. Nej, der skal vi ud i kommunen, det må vi ikke. Eller også så skal man gøre det indenfra. Jamen, så skal døren jo sådan midt ind over. Ja, eller så skal den ned.
Nervøsitet er der også masser af i en af Københavns travleste juicebarer i Magasin. Efter at have gennemgået undervisning i de trygge rammer på Juicer Academy, bliver et nyt hold aspiranter kastet i hænderne på de rigtige kunder. Få en god dag sammen. Okay? Sidste time. Er I klar? Ja. Godt, super. Så kører vi. Hvad er der i en pesto? Og? 2 basilikum. Ja. 200 gram ost. Ja. Og olie. Det er smart. Sådan. What's an energizer? Raspberry. Okay, you gotta go out and do 5 push-ups. Seriously, that's 5 push-ups on the real day. An energizer with grape, ginger and apple. You say raspberry? Okay, you owe 5 push-ups. 8 and 9 and 10. Good morning. So what's what an energizer? Det er sådan lidt tricky, fordi når vi starter med, at der kommer kunder ind, så er det, de begynder at... Og der er det, vi skal se, om de klarer det. Det bliver rigtig sjovt. Stripes on the fucking face. Det kan du godt lide, Mads, hva'? Sådan der. Fuck you looking good, guys. Awesome. Awesome. Baren er netop åbnet, og nu er det alvor. En af instruktørerne viser, hvordan det skal gøres, mens Sebastian tripper for at få sin første kunde. Kan han nu huske det hele? Hvad bruger vi mysli til? Jeg bruger, what are we using mysli for? Hvad? Forhåbentlig. Only that one? Maybe. For enhver bevægelse overvåges nøje af Philip, der bedømmer aspiranternes præstationer. Der bliver leveret på deres speed, teknik, på deres communication, på deres produktlavning, oprydning, cleaning, alt. Nu sker det. Vil du lave en go waiter uden æble med appelsin i stedet for stor? Selvfølgelig, når det ikke er æble. Så bare laver du ikke en gulerod til, så får du appelsin igen på resten af os. Ja, den er på 2 forskellige. Go away, Doc, med appelsin i stedet for æbler. Værsgo. Kom. Altså, jeg vil sige, altså det kryds, jeg satte heroppe, der er det, at jeg har noteret, at kiwierne, bananerne og tomaterne, der var skåret lidt forkert. Så det har jeg til i morgen. Fy skamme. Ellers så har jeg noteret, at det er gået godt workflow. Jeg tror, det går fint. Der er ikke nogen, der har fået nogen klager eller noget endnu, tror jeg. De stråler af sensitivt, vil jeg sige. De stråler, der er smil på dem og alting. Så hvis jeg kunne lave sådan en smiley-effekt herude, så vil jeg gøre det allerede nu. Men den er ikke med på mit schema, men det kan være, den kommer. Sebastian består. En stor og en lille pick me up. Og kan nu kalde sig juicer med job i baren på Gammel Kongevej. Og der bliver brug for mange flere af Sebastians slags i fremtiden. For direktør Kasper Basse har store planer. Ærligt talt, om det ender med at være 1000 eller 2000 butikker i vores tid, eller 10. Det er lige nu ikke nødvendigvis det, der ophidser mig. Men det bliver ikke 100, kan jeg sige. Det bliver mere. Kasper Basse er netop vendt hjem fra en forretningsrejse til New York. Fra voldsomt til butikker i London og New York sætter det, hvad det får konsekvenser. Yes. Det bliver næste kapitel i hans juice-eventyr. Vi har forskellige steder i verden, som vi gerne vil starte vores koncept. Og nu er det med selvfølgelig, var jeg ved at sige, at New York er et af de steder, som er mest interessant for os. Og hvad du har lagt 75% ind af vores projekterede omsætning første år, eller hvad? Det har selvfølgelig en masse potentiale. Men det passer også sådan profilmæssigt meget til vores koncept. Den i London, Kings Road. Så længe vi er i stand til at tilbyde den her entusiasme og den her dynamik med en meget klar, ydmyg selvsikkerhed, så vil det være en succes. Jo, men den er vi også enige om. Det er Water Street, som jeg ikke synes... Nej, men den har jeg ikke taget med. Den vil tage ud, den her. Nej, det er ikke janteloven, der fylder på bogreolen hos Joe and the Juice. Det er den, jeg har fået videre bedst. Så vi plejer at sige,
Formålet med det hele, det er at komme på forsiden af Rolling Stone Magazine. Og jeg er givetvis også lidt mere naiv omkring det end mange andre. Ja. Men jeg tror, det har et uanet potentiale. Det tror jeg vitterligt. Det bliver spændende i morgen, fordi vi skal tale en del om, som jeg siger, evnen til at kommunikere. Men jeg har et meget ambivalent forhold til det. Jeg har det også sådan, hver morgen, når jeg vågner, så er jeg bange for, at det hele er overstået. Jeg skal vise jer en ny struktur på hele banen, og det skal menuen også afspejle. Så det må vi tage stilling til. Hvad er det, du frygter allermest? At det ikke bliver et Starbucks. Og så kan det godt være, at der er nogle mennesker, som vil sige, nå, hvad så? Det går meget godt. Ja, det kan godt være, men det er nok... det ikke at udleve potentialet. Her kommer en mand, der ved, hvordan man skaber en forretningssucces. Det er Jens Friis Jensen, der er uddannelsesleder på Institut for Oplevelsesøkonomi på RUC. Jeg kan godt tænke mig en go-away dog. Han er ikke i tvivl om, hvorfor Joe and the Juice oplever fremgang. Hvis folk siger til dig, når man skal væk hen hos Joe and the Juice, så har de allerede sådan skabt en opmærksomhed omkring sig selv, at det er et eller andet. Så når du siger, at jeg inviterer hen på Joe and the Juice, ikke, i stedet for at gå ned på Café Europa, der ligger her, lidt længere nede i hjørnet, som sådan er lidt en middelklassen, der sidder og nyder kaffen ude for og sådan noget. Så Joe and the Juice, det er sådan en identitetsmarkør, ikke? Joe and the Juice har nemlig ramt lige ned i en trend. På et tidspunkt så skete der det, at alle de kunne producere de samme ting til den samme kvalitet, til den samme pris. Så kunne du konkurrere om prisen, eller hvad. Og så fandt man på at bygge noget ovenpå, og det var oplevelsen. Der er dunkende musik, ikke? Der er fester og farver, der er nogle steder, hvor du sådan kan flyde ud, ikke? Og folk de sådan kan mingle og ting og sager. Og der tror jeg, at de var nogle af de første til sådan at iscenesætte det så konsekvent, ikke? Go away dog til Jens! Ja, tak skal du have. Værsgo, selv tak. Og nu til 1000 kroners eller dollars spørgsmålet. Kan Joe and the Juice slå igennem over there? Hvis de har kapital til det, og de er dygtige til at drive forretning, ikke? Det skal jo til. Det nytter ikke noget at bare have en fed facade, der er larm i gaden, at de skruer op for musikken, og æblerne står fremme, og drengene råber højt. Altså, de skal også være dygtige til at drive forretning. Men hvis det er det samtidig, og kan tilpasse det her koncept, som er her, til sådan et mere globalt, lokalt marked der, ikke? Så tror jeg på, at de nok skal lykkes. Ikke? Men de skal måske justere lidt alt efter, hvor de hopper rundt i verden. Ikke? Hvis man skal lave sådan noget helt rigtigt, så skal der være 1,5 meter ud. Det vil sige, at vi kommer til at gå hele vejen herud. Det er dagen for den store åbning i Aalborg, men hældningen på indgangen er stadig den samme. Kørestolsbrugere kan komme op, så skal man 3 meter ud med en rampe. Vi får lov at åbne i dag, og så finder vi hurtigst muligt en løsning sammen med kommunen, hvorledes det her ligesom kan lade sig gøre. Så en nogenlunde happy ending på en svær historie omkring forretningen her i hvert fald. Sidste hånd bliver lagt på barn, og alt ser ud til at blive klar til åbningen om en time. Hvem tog strømmen? Det er den fedeste lyd, sådan 3 kvarter før vi åbner. Det skal nu, det skal om en time. Ja, det gør det sikkert også. Jackpot. Elektrikeren får strømmen tilbage, mens Jimmy går ud for at trække lidt frisk luft. Det var lige døren, der går i stykker her lige 10 minutter før. For fuck's sake. Er der nogen, der er dygtige smede eller et eller andet? Så kan han bevidst. Ja. Ja, det er det større. Ja. Så derfor der kan komme nu. Ja, det er den indenfor. Hvad skal det gøre? Den er flækket sammen. Den er flækket. Kan vi svejse den? Har du lige svejseapparat? Det var så mit spørgsmål. Nej, det kan jeg prale desværre. Fuck sake. Har du ikke gaffatape? Det er fedt. Jeg skal lappe med gaffe nu. Ah! Nå, dørene de stopper åben. De første kunder ankommer. Og samtidig sender Jimmy nogle af de ansatte ud på gaden for at sprede rygtet. Hvad skal jeg se her? Er det, hvor er de 2 andre hen? Jeg kan med dig, Isak. Vi skal jeg ud i charme. Joe and Juice. Ja. Vi åbner i dag. Ja, super. Bum. Aalborgenserne ser ud til at tage godt imod Joe and the Juice. Det tordner jo ikke.
Aalborg, de kan godt lide det ord gratis. Ja. Hvad sker der altså noget? Det er godt, at Raustrup har fået en konkurrence. Jeg synes, det er helt fantastisk. Det er super fede omgivelser. Hvad med alle drengene bag baren? Tiltrækker de også noget? Dem har vi også snakket om. Jimmy, er du tilfreds med, hvordan det går? Ja, det går også pissegodt. Det er fedt. Altså i forhold til, hvordan det lige så ud i morges, hvor tingene altid er stresset, så er det her helt fantastisk. Og folk begynder lige så stille at vælte ind, også lidt i takt med, at vi har nogle gode drenge ude og sjave nogle fede piger. Så det går rigtig godt. Sex me up.